Og min arm ned til fisken. Stopper en halv meter over, så bøjlen over. Prøver at tage min indspilling. Lige i toppen af fisken. I den mudder vand her. Der er nogle nyk. Hop! Ja, fedt! Ja! 8-10 cm. Så er der bedre, du. Det er dejligt. Flot sommerfisk. Hej. I dag er vi taget ud for at fiske med Rasmus Christensen. Og han er temmelig dygtig til at fiske sandart, så han skal vise os, hvordan man bruger livescopet fra Garmin til at spotte sandarten og til at kaste fiske på dem, så avnen lander lige spot on ned foran snuden på dem, og man får dem til at hugge. Og det er temmelig spændende fiskeri, så jeg glæder mig rigtig meget til i dag. Det gør vi, Jens. Lad os se, at komme ud og fiske. Yes. Når jeg starter med fiskeri og tænder mine to 84-10-lodder, så har jeg på den ene skærm min Garmin Panoptix PS30, som har nullet centreret båden og ser på styrbord og bagbord side af båden. På den måde kan jeg se fisk på begge sider, og den måde ligger mig lige på dem. På den anden skærm der har jeg Garmin LiveScope. Den bruger jeg til at se fremadrettet. Nullet heroppe, det er hvor båden er, og så ser jeg 26 meter frem og en lille smule tilbage. Nogle gange skal man lige indstille det efter, hvilken vand du fisker på og temperaturer, og der er kommet mange ting, jeg ser. Så for eksempel LiveScope her, der er masser af støj, og der er de her TVG-stråler. Her går jeg ind i Ecolos opsætning, trykker TVG og sætter den på høj for at fjerne det overflødige stråler. Og samtidig så er der masser af støj på. Jeg kan skrue ned for gainen selvfølgelig for at fjerne det, men for at fjerne det andet unødvendige, går jeg støjreduktion og regulerer lidt på det. Jeg kan sætte den imellem, eller jeg kan helt opsætte den i høj. Det fjerner en masse støj, men derudover der gør det selvfølgelig også, at du ser fisken lidt mindre. Så det er en smagsag, og det skal indstilles hver tur. Når jeg ligger og afsøger områderne for at finde fiskene, så holder jeg typisk øje primært med livescopen og sejlskatten. Der kommer også en gang imellem nogle enkelte fisk på en optics. Men tit og ofte ser du dem herovre først. Og det er ret simpelt det jeg gør. Jeg ligger bare i en søge lidt zigzag bevægelse. Jeg ligger med benzinmotoren. Så er der 3 knop eller sådan noget. 2,5-3 knop. Og ligger og søge lidt zigzag. For at livescopen har en smal vinkel. Får den bredeste spektrum. Og ser flest mulige fisk på vejen. Altså jeg ser min store fisk 50-60% af gangen på den. Det den gør egentlig er, at båden er i nullet, og så scanner den ud til siderne. Du kan se, jeg kan se 33 meter til hver side af båden. Det er det bunden, alt det er det frivandet. Alle aflange gule streger, der kommer, der har samme farve som den her inde, det er store fisk. Hvis jeg ser en stor fisk stå til en af siderne, så kan jeg se, hvor langt ud til siden står. Ser jeg for eksempel en fisk her omkring bunden her, 10 meter ude, så ved jeg, at den står 10 meter ud til bagbord. På den måde kan jeg dreje båden, og forhåbentlig se den på livescope, som kigger fremad, hvis der er stor fisk. Når jeg så ser en fisk, vil jeg typisk sætte bak. Bremse båden, så fisken bliver stående ude, og så løber jeg foran og kaster den, forhåbentlig fanger den. Jamen, nu skal vi nogle stænger frem. Vi er ude på fiskepladsen, og vi skal se, om vi kan finde sandart. Og der har jeg simpelthen et indbygget rum til det. Når jeg dyrker mit pelagiske fiskeri efter de store gedder og store sandart, så bruger jeg en Vestin V8 Powerstrike T i 50-120 gram. Det er godt virkelig groft, men på de store sandarter især, som holder godt fast i avnen, så er det vigtigt at have en stiv stang, du kan sætte krogen med. På den har jeg Daiwa multihjul siddende, så jeg nemt kan lave lange, præcise kast med. Når fiskeriet tingene er lidt træt, og de nogle gange skal have mindre avn, kan det godt blive lidt groft. Og jeg har derfor en Vestin V6 Finesse TC 7-21 gram med. Den bruger jeg primært til at kaste mindre avn som Shatties og Shatties Slim, til at fiske på lidt mindre fisk. Og hvad kraftig line har du på? Jeg har 0,14 på den her, og jeg har en 0,18 siddende på den anden. Grunden til, at jeg er gået op i 0,18 på de kraftige grej, det er fordi, når man giver de hårde moder på de store fisk, så er det altså vigtigt, at det holder, for det er det, der er mest spændt på. Jamen, jeg har fisket hele mit liv. Det første mange år, mit liv foregik sammen med min far, som det altid har gjort. Men først i senere år har jeg taget fiskeriet til mig selv. Vi har fisket sandart i 10 år, og her de sidste 4-5 år har jeg selv begivet mig ud i det, og gjort mig brugt en del timer på det. Vi har før i tiden bare fisket med helt almindelige, traditionelle ekkolod.
Men så kom der her for en del år tilbage, Garmin lancerede deres PS30 transducer, som gjorde bare fiskeriet steg fuldstændig. Det gjorde, at vi kunne fiske meget mere præcis på fiskene, og det gjorde også bare, at vi kunne vælge størrelse på fiskene bedre. Et par år senere så kom LiveScope også, som har bare revolutioneret fiskeriet endnu en gang. Vi kan se fiskene på længere afstand, gør os klar til dem, fiske mere præcist, se bedre størrelser, og derved fange flere store fisk. Vi sorterer bedre fiskene. Og det har været rigtig godt. Vi har fået en del store fisk. 4 sandere over 10 har jeg selv været med til, og det har været rigtig godt. Den største, jeg har fået i Danmark på, der på 10,5, er taget i april sidste år, og i Bullerns mørke. Lidt over 2 er retaberne fanget på en Vestin Twin Tees 20 cm. Fiskede rigtig langsomt, da fisken havde op at kigge flere gange, men til sidst blev lukket til hook, og en tung fight. Den følelse, man kroger en stor sandart, og man sætter krogen, og fisken bliver stående, så er man ikke i tvivl om, at det er den rigtige fisk, man har fået på. Hvad med den største svenske? Ja, efterfølgende er det blevet nogle flere store fisk. I Sverige i sidste år engang. I et ret nyt vand, men egentlig ret spændende med flere store enkeltfisk, fik vi også en sandart på 11,9, som er min personlige rekord indtil videre. Også taget midt om natten i Bullers mørke på en Vestin Twin Tees 20 cm. Så det har været klart at være en god avn, og det har været... Altså, uden på en optik, så har det ikke kunne lade sig gøre. Jamen, til fiskeriet har jeg egentlig tit og ofte kun den lille taske her med. Der er plads til 6-7 kasser, og det er mere en rigelig, hvad jeg skal bruge til. Nu vil jeg vise jer lidt, hvad vi har i kasserne. Der er forskellige kastavn og forskellige andre kasser. Her er en kasse med jig-hoveder, både skruehoveder og almindelige hoveder i alverdens vægte, kroge og andre løse ting. Der er Chattis Slim, 22 cm. Fed avn til, når man skal udfiske gedder, men også til, når sandarten er store og træge nogle gange, så kan store avn nogle gange gøre udfaldet. Der er en vertikalkasse. Neutrale farver. Brune, blå, transparente, sorte, grå. Alt til klarvandet for krig. Så har vi selvfølgelig også en med grønne navn og orange navn. Og gule navn for den sags skyld. Til når vandet er lidt mere grumset. Den vi formodentlig skal bruge i dag. Så har jeg nogle Hypertease ST 15 cm med. Super fed navn, jeg har haft godt fiskeri med om sommeren. Den har en hurtigere aktion end chattisene har. Og har altså tricket mange sandere til hook i løbet af de sidste par måneder. Og sidst men ikke mindst, Brutis 18 cm. Avnen jeg altid starter med. Avnen der fisker godt. Fed størrelse på, og sandaren de er vilde med dem. Her er de avn jeg starter ud med. Det er Svestin Brutis 18 cm. Jeg har rækket op med en shallow skrue på. Og et dobbelt krog stingersæt. Og en med 5 grams hoved og et dobbelt krog stingersæt. Det er egentlig fordi jeg regner med primært her fra morgenstunden, at fisken de står højt i vandet. Og derfor har vi lidt vægt på. Jamen når jeg dykker det her kastefiskeri, der bruger jeg min LiveScope, og min LiveScope transducer sidder ude på motorbilen på min elmotor. På den måde, når jeg drejer elmotoren, så er det også den vej, at LiveScope'en kigger. For eksempel nu kan man se, at jeg kigger 24 meter frem, den retning ud. På den måde kan jeg spotte mig ind på fiskene ved at kigge sådan her, ved at dreje motoren. 12 meter foran båden herude ser vi en fisk. Der står 12 meter ude, og 5-6 meter nede. Ved at dreje fremadtaget elmotor, kan jeg pege mig ind på den, hvad retning står præcis. Når jeg drejer hæv til højre, så forsvinder den. Det er fordi fisken ikke står den vej. Så kan jeg dreje lidt længere tilbage igen. Og der hvor den er rød, og hvor signalet er stærkest, det er den retning fisken står i. Lige der, 12 meter fremme. Vi kaster til den. Ja, skide godt. Bedre fisk. Også en sandar. Bedre fisk. Ikke meget bedre. Super godt. Fantastisk. Hvad hugger den på? 8 cm. Motoråret pike. Det er små fisk. Men de er der da. Ja, på LiveScope ser vi nu en fede fisk heroppe. Og en masse små enkeltfisk i vandet. Og så er der en stor enkeltfisk her. En gedderne sandart. Så vi prøver lige at give det et skud.
signalet er klarest her, så får man det stå der. Nu er mit kast. Kaster altid længere med vilje. Jeg rammer ud over 12 meter den her. Ruller ind, så jeg har den rigtige afstand. Så kommer jeg ned her, ned til fisken. Den sandart. Ruller langsomt ind over den her. Den har reageret, den kommer rundt. Kommer mere op. Kommer mere op, jeg ved. Ej, drej af. Fuck. God sandart. Kom nu. Ja. Fæk. Sådan her. Super perfekt. Ja. Skal du have nette, eller er det en håndlanding? Ja, sammen med holden, ikke? Kæft, de to ting, den overbåd, mand. Grønne vand her. Hvad var den hugget på? Bulltease headlight 18 cm. Lille sandart. Perfekt. Skal være dens bedstemor. Skal bare lige have en nummer større, ikke? De kommer. Svær at få til at tage, men først den tog den, så sad den satme godt. Ja, bare kom. Skide godt. Garmin har også lavet en app, der hedder Active Captain, som gør, at man har mulighed for at filme, hvad der sker på sin skærme, så man kan gemme hugget, man får live. Man åbner bare appen, går i ror i hjelm, og så finder den lige en wifi-forbindelse til din plotter, til alle dine skærme. Hvis ikke skærmene kommer op af sig selv, skal man bare gå ind i indstillinger på telefonen på wifi og finde ens Garmin-enhed. Her vælger jeg min store skærm, og trykker på filmknappen, og filmer alt, hvad der sker live. Så vil jeg prøve en ny arm. Jeg monterer en bulltease på det 7,5 gram skruehoved. Det er ret simpelt. Sæt den i. Skru din arm i. Kom min arm ned til fisken. Stopper en halv meter over, så bøjlen over. Fortsætter min indspænding. Lige i toppen af fisken. Lige mudder vand her. Der er nogle nyk. Kom! Ja, fedt! Ja, sku. Den huggede bare stenhårdt. Større fisk her igen. Skide godt! Så skal det ikke også. Ja, fisken er taget på en 18 cm bulltease, den her gang i Baltic Pike Found. Fisken stod nede i midtvandet og kom langsomt til at starte med, efter den tog stenhårde omkring hovedet, som I kan se på havnen. Det er en 4,5-5 kg fisk. Bred over nakken, tynd sommerfisk. Lad os få narkoet. Ja, sgu det er sgu. Sindssygt hårdt tæk. Ah, der er sindssygt, jeg ser det godt. Så er der bedet, du. Det er dejligt. Flot sommerfisk. Hvad var den hugget på? Bulltease, 18 cm, Baltic Pike, stenhård take. Dejligt tyk over ryggen. Lad os få den ud igen. Lad os gøre det. Fantastisk flot sommerfisk. Vi sætter den ud igen. Yes, så vi er færdige for i dag. Vi er ved at dyrke kastefisket med livescope, for at se om vi kan finde nogle sandart. Og vi har fået et par fine fisk, så vi ses en anden gang.